se. Det var da... Hvor var det, du stod henne? Det var... 2,5 kom jeg ulme, Ja. og du giver det herfra. Ja. 1, 2, 3, 4. Passer. Men jeg skulle lige... Jeg passer, Karen. Ja, men du ved, man skal lige være sikker, ikke? Fordi man vil ikke snyde nogen. Nej. Det kunne jeg ikke finde på. Så er det lidt at skyde på. Ja, du var der? Ja, 5. 1. Yes. Skal du ikke få for mange med dem? Tak for kampen, Karen. Tillykke. Tak for, hvad man nu indkalder. Det var totalt oplapsning, men tak. Det var en kort fornøjelse. Jeg har det lidt skidt med at bare bakke dig. Det er så fint, Karen. Det skal man nyde jo. Jo. Man kan jo godt, når det er en, man kan lide, så kan man jo godt synes, det er sådan lidt en voldsom omgang, man har uddelt der. Men yes. Men så vil jeg... Gå ind videre. Ja, så må vi se. Hvordan det går på de andre bad. Ja, og hvordan det går i resten.